Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. Ja, ja, hej. Ved I hvad? Det er fordi at okay, vi spiller Poké MMO, og det bliver rigtig sjovt. Det her, det bliver noget, der kommer til at køre fast på den her kanal, og det bliver pisseskægt. Ja, men vi er nået til by nummer 1. Og grunden til det er, vi startede helt fra starten af, sådan, ja, det er fint nok. Og så, hvad det hedder, ja, og så optog vi et helt afsnit på 20 minutter og sådan noget. Så det var fint nok også. Men ved I hvad? Ja. Jeg kom til at mute mig selv, så det var kun Rasmus, vi kunne høre. Hør. Ja. Så det var ikke helt smart. Ej. Så ved du hvad? Nu er vi nået hertil. Og det skal nok blive sjovt alligevel. Bruger du en fucking potion, din tøs? Hvor du? Men i så fald, den her serie, den bliver måske lidt mere seriøs end noget af det andet, vi har haft til at køre, fordi Jesper ikke er med. ja, jamen han er blevet sur og gik igen. Men i hvert fald, det skal nok blive sjovt. Mhm. Og kan du fortælle nogle af målene ved den her serie? Ja. Vi skal have alle uddæmninger. Klar Elite for, klar ja, Champion. Så skal vi have set alle alle Pokémon i Pokédex. Jeg har et HP. Og så skal vi... Var det ikke bare det faktisk? Jo. Nej, og så skal vi have alle i level 100. Ja, alle vores... Og så skal vi tage en duel, og så vinder jeg. Og så slutter serien. Ej, det er jo ikke fair. Come on. Yes! Ha. Så, tak, kom. Men det vi nåede til i første episode, det var, at vi var lige nået til første by, og vi skulle lige til at klare første emblem. Men hvad? Get wrecked! Det er sådan, som mine Pokémon er lige nu, så regner jeg ikke med at kunne slå ham gutten deroppe. Men vi er altid... Rasmus eller Brock? Brock. Nå, okay. Men Rasmus skal heller ikke slå nogensinde. Men vi Men kunne... du begynder at spille foran lige pludselig. Ja. Ej, Vi skal op til alting. Jeg har en anden bror, jeg kan spille på alene. Nå ja. Men... Ja, jeg går lige op og tæsker Brock lige foran dig. Ja, jamen jeg har også klaret ham gutten dernede. Du ved. Nå, hej Jesper! Nej, er Jesper? Ja. Jesper, sig hej til alle vores venner. Nå, nu er Jesper her. Det vi har vi snakket om lige før. Ja. Jeg tror godt, de ved, hvad den er. Men til alle jer, der ikke kender Poké MMO, så er det sådan en ting, der er lavet til sådan en emulator ting, så du kan spille Pokémon Green og Red online. Så det er rigtig sjovt, så kan du sådan gå rundt og kæmpe og bytte med folk. Så det er bare super. Så det er ret sjovt. Ja. Jesper, du bare tænkt dig at bare sidde... Bare lad ham være så. Okay. Hvad sagde han? Og hvorfor er hans mikrofon så pisse dårlig lige nu? Men så streamer ikke. Nej, det er jeg godt klar over. Så jeg synes bare lige, du taler som om du streamer. Nå nej, han taler som om han filmer. Det ved du hvad, jeg tror faktisk jeg vinder over ham af Geodude. Vinder du lige over en Geodude? Hvorfor de har kaldt dem for det? Geodude, det ved jeg ikke, fordi at... Hej. Hej Jesper. Hej. Hvad så? Ja, nu man download det her. Der står ikke nogen download-knap inde på hjemmesiden. Nu gør det. Undskyld. Ja. Nu gik Beklager min dig, Pidgey i level 7, tror jeg.
Eller så var det level 5-6 stykker. Så det var super. Men ved hvad, ja. Altså vi har spillet det på MMO før, så vi kan sådan alt det grundlæggende, så det var super. Ja, vi har også spillet bare Pokémon i det hele taget før. Ja. Så ja. Mm. Ja. Jeg kan aldrig læse det der fucking capture. Jeg er for tisk. Seriøst. Hey Mads. Hvad? Jeg døde lige til en... Vi ses ved andet emblem. Jeg døde lige ved Onyx. Onyx. Det er hans sidste. Ja, jeg ved det godt. Det er ikke specielt rart. Nej, nu går jeg op og nakker ham. Okay, så... Hey, Ej, hvorfor er det sådan? Okay. Nej, hvad så? Hvorfor er det sådan, at fordi man kommer til at skrive ens fucking password forkert? At man så ikke logger ind? Nej, Nå. når man, hvad det hedder, er ved at fucking registrere, så matcher vi åbenbart ikke hinanden. Nej, hvis man skriver det forkert. Ja, hold nu. Ja, hvad så? Så åbenbart. Så skal man skrive det hele forfra. Mm. Ja, det er faktisk ret pistrælt. Sådan er det i hvert fald på den server. Nej, for helvede. På den hjemmeside. Hvad skal jeg så? Nu har jeg downloadet det her. Ja. Så skal du gå ind og downloade Pokémon Fire Red. Så skal Nå, du så Mads. Hvad? Vi ses ved andet emblem. Ja, det er fint. Watergun. Watergun. Ja. Watergun. Water. Hvad for nogle af det, jeg skal downloade? Hvad? Hvad for noget af det, jeg skal downloade? Fire Red og Soul Silver, hvis du vil have Pokémon til at gå bag dig. Okay, jeg har Soul Silver til næste episode. Så kan mine Pokémons gå bag mig. Ja. Så det er super. Okay, nu har jeg nakket ham Geodude her. Så er jeg nødt til Onyxen igen. Han plejer at have 2 Geodudes, tror jeg. Det har han ikke den her gang, kan jeg love for. Nej, så det lå jeg mærke til, da jeg tæskede ham. På der, Mads, når du lige taber næste gang, så skal du lige hurtigt blive inde i Pokémon Center. Jeg skal jo det vise dig noget. Critical hit. Yes. Hans critical hedder dit critical. Jeg lavede lige et super effektivt på ham med mit metalklo. Nå ja. Og nu, Det er det og nu døde jeg. Okay, så. Gå Birgitte, ja! Kom så! Mm. Har du kaldt hende Birgitte? Ja. Jeg døde på 1. Ja, okay, Mads, bliv lige i Pokécenteret. Nå, ja. Ja, kan du se mig heroppe? Mm. Og kig på den fucking Jigglypuff deroppe. Den er ikke specielt rar. Nej. Mm. Den siger heller ikke noget, den står der bare. Okay, drenge. Den her gang, When Jigglypuff jeg kan saves mærke Pokémon. det. Jeg kan mærke det, drenge. Okay. Nå, Jeg flæsker dem. skal jeg vente på dig som et hold, som det hold vi er, eller skal jeg... Altså, jeg vinder alligevel. Jamen, nu skal jeg... Nå. Nej, vi er jo et hold, så det kan jo være lige meget. Det bestemmer Hvorfor du. siger du det sådan? Fordi vi er et hold. Jesper, har du tænkt dig at downloade det? Jeg er i gang, men... Hvad det hedder... Jeg kan ikke finde ud af det. Skal man bare... Jeg tror, jeg har downloadet Du det skal der trykke på Fire den Red store der. blå download-knap. Er du dum? Hør nu efter. Ba, ba, bam, Ja. ba, ba, dam, ba. Nå! Jeg bare putte den der vindrare ting der fra det der Pokémon Fire Red ind i det der ROMs, eller skal jeg åbne den og sætte det der Det er kun- papir der? Det er kun GSM eller sådan Ja. noget fis. Pokémon... Nej, jeg har kun GPA. Ja, det er også den. Det er den, du skal på den. Hvad med sig? GPS. Hvorfor kan jeg ikke vinde? Jeg har en teori.
Fordi du valgte en dårlig starter. Ja, Jeg tænker virkelig aldrig nogensinde over, at man skal imod sådan en stengud her til at starte med. Rasmus, hvad valgte han? Han har valgt Charmander. Det er faktisk det er et ret godt start, men... Altså her, du starter ud med at kæmpe mod en sten, og så en vand bagefter. Og så skal du kæmpe mod en lyn senere, hvis du allerede har en Charizard på det tidspunkt. Og så er du lidt mere fucked. Niks. Okay, ved du hvad, vi stopper ikke den her episode her, før vi har... For vi du har... er glad. Eller skal vi ikke også lige vente på Jesper så? Han kan komme med i næste episode. Han kan også bare... Han havde et 1,5 centimeter liv tilbage, så døde jeg. Nej, jeg har så ikke Birgitte. Please. Nå, jeg løber over. Jeg bliver... Pokémon er... Hvad? Ja, Mads. Hvilken Pokémon er Birgitte? En Pidgey. Du må kalde den for Pidgitte. Pidgitte. Okay, Rasmus, hvilken emulator er det der Soul Silver på? det er DS. Så er det den der til smooth med? Ja. Nej, men du skal ikke bruge emulatoren, du skal bare bruge ROM. Jeg kan ikke downloade den der. Jo, nu kan jeg. Men Mads, Hvad? når du vinder på et tidspunkt her om 2 timer, så skal du lige se til, fordi jeg træner lige imens. Ja. Jeg går ikke videre uden dig. Nej, du gør. Ligesom du ikke går videre uden mig, ikke? Det gør jeg ikke. Bam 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 bam. Hvor mange K har du? Hvad? Hvor mange penge har du? Jeg har 100, jeg har 1400 Pokédollars. Okay, har du alligevel det? Nej, i hvert fald. Metalklo, jeg tror jeg bruger Ember i stedet for, fordi Metalklo den irriterer mig til Gunpowder. Fuck laver du? Han taber. Men Mads, hvor mange har du? Penge? Pokédollars, ja. 356. Hvad? 356. Nå, okay. Vi skal have 15 for at kunne lave et hold. Seriøst? Var det ikke det, vi lavede sidste gang? Jamen, jeg har haft en halv million. Jeg havde en halv Rasmus, dem million. skaffer du. Ja, det kan jeg også huske, det gjorde jeg sidste gang. Fik vi nogensinde det lort til at virke? Ja. Jo. Så skab den lige igen. Nå, Men du lavede bare et lortenavn. hvad kaldte jeg? Fordi du lige skulle tjekke om den godt kunne. Nå ja, Den pik eller hvad fuck det var. det er jeg ret sikker på, at jeg ikke kaldte det. Jo. Okay, Jo. hvad var det, vi hed? Jeg døde igen. Jeg har sagt Birgitte. Vil du komme lidt Så tid? tager det så lang tid at Mads, du får en dårlig KD. Jeg kan mærke næste gang, det er en gang jeg vinder. Den her gang, drenge. Jeg tager dem. Har du alligevel også det? Jeg kan mærke, at han tager den. Jeg tager dem. Mads, afsnit 34 af Paradise, ikke? Ja. Der er bare en helt vild klam klovn i. Jeg blev du bange. Jeg tænkte også, dengang jeg så afsnittet. Jesper en skide buk. Jamen det gør jeg i næste afsnit, fordi hver gang der kom spooky musik, der spolede jeg bare 5 minutter frem. Nej. Hvad? Hvad er dit problem? Du ødelægger synes det er sjovt med sådan noget. Jeg har set klovn af dens klamme mund med store klamme tænder. Du ser det engang, så du kan bare blande udenom, fister. Nej, men seriøst, du kan ikke bare spole væk fra sådan noget. Så du så også hende der... hende der... Ja! Det er fucking lækkert. Men har du set, når hun taler? Ja, det kan jeg ikke Bruger hendes ansigt mega meget. Ja. Bruger hun sit ansigt. Ja, til at tale, Rasmus. What? Død den ikke af det der? Får du tæsk? Hold din kæft.
Du har lige vundet noget Geodude. Igen. Mm. Nu skal jeg mod Onyx igen. En Caterpie. Hey, jeg har det åbent nu. Jeg døde. Jeg venter på dig over ved første. Seriøst, jeg er en fucking hacker, gud. Så skal du have ham der i græs, gutten der. Så har vi en hver. Ja, Hvad, du skal hvad, have hvad er der at vælge imellem? Græs, ild og vand, og du skal have Bulbasaur, fordi at... Altså, vi skal Jeg kan også se, vil godt lide Bulbasaur. se den. Det var perfekt så. Rasmus, hvad er du, når jeg Squirtle? Ja, jeg har skrevet. Den her rundt, der vinder vi, drenge. Her fornemmelsen af den noget... Det bliver noget, jeg bliver nødt til at speede op. Det kan du ikke. Jo, jeg kan. Nå, sådan, ja, okay. Ja, Hvorfor kan jeg ikke trykke accept? Skal jeg køre helt ned i bunden, seriøst? Ja, Det er bare server 0, ikke? Nej, 2. det er server 2. Hvordan ændrer jeg det? Gå ind i Over menu, menu, og så og change så... channel. Jamen, jeg skal først være inde først, skal jeg ikke? Jo. Det kunne måske være en okay dag. Nå. Og grunden til at jeg skriver Charmander ind hele tiden, det er fordi han kan nakke dem, og så Pidgey får stadigvæk level, fordi at den har været inde på banen først. Så det er sådan smart. Det er en ret dårlig taktik, hvis du alligevel taber. Du ved, så bliver du nødt til at vente, til du får en XP share. Nå. Ja, undskyld. Nej, for jeg vinder altid over Geodude. Ja, okay. Får du ikke ret meget XP for det hver gang, så? Det er sådan okay. Fordi den er level 12. Ja, så du får 100 eller noget. Ja. Det her, det bliver i gang, hvor jeg nakker dem alle sammen. Jeg vil så gå ind og tage ham igen, bare for XP. Hov. Okay, fuck man. Okay, det her, der kommer jeg fandme godt fra start, drenge. Nu nakker vi dem. Når Birgitte gik level 11, og det hele det kører bare. I det level 11. Du har taget mig ret mange gange, så. Ja, gangen er 7. Hvad du altid bruger at tælle 7? Hvorfor du altid bruger 69? Touché. Fordi det er et lykketal. Jeg fører fandme over Onyx. Fører du over det? Det var da godt. Jeg tror, jeg vinder, drenge. Jamen, hey, kan man få gammelmandskæg i det her spil? Det er det, jeg har. Ja, Mads han er en pige med gammelmandsskæg. Seriøst. Jeg har et liv tilbage. Fuck. Efterlig. Jeg håber, den kører først. Vind. Hvad hedder den, Mads? Yes! Yes! Godt, så skal vi bare vente på Jesper. Jeg tror bare, vi cutter episoden. Og så... Det var alt herfra. Og vi ses i næste episode, hvor vi har Jesper med. Og Hej hej. vi skal bare være rigtig gode. Hej. Hej hej.